Ja, her følger en lille introduktion til satellitbilledbehandlingsprogrammet LeoWorks, som kan hentes gratis fra nettet. I har også fået det på et USB-stik, eller det lykkes jer at hente det fra nettet her. Det første man gør, når man åbner LeoWorks, det er at hente nogle billeder, man skal arbejde med. Og de skulle gerne ligge i jeres USB-stik her, eller et andet sted på computeren. De tre billeder, vi skal arbejde med til at starte med, det er de her tre Aster-billeder her fra Aster-satellitten. Så vi åbner de her billeder her, en efter en. Og hvorfor er der tre billeder? Det er der, fordi at Aster-satellitten optager med tre forskellige bølgelængder på samme tid. Så hver gang den er hen over et område, så laver den tre billeder, fordi den har tre instrumenter, der kigger det samme sted hen. Og de tre kanaler her, 1, 2 og 3, det er den første kanal her er det grønne område, kanal nummer 2, channel 2, er det røde område, og channel 3 er det nær infrarøde område. Billederne bliver så lavet til gråtoner, som I ser her, og mørke områder har absorberet relativt meget af den stråling og kaster ikke så meget tilbage i det område her, i det grønne område, og de lyse områder kaster altså relativt meget stråling tilbage. Og man kan se nede i parentesen her, hvor meget stråling det egentlig drejer sig om, eller de værdier, som satellitten angiver. Det går fra 0 til 255, hvor 255 er maksimal tilbagestråling, og 0, det finder vi ikke på det her billede, det er maksimal absorption eller minimal tilbagestråling. Vi kan lige kigge i image information her og se det her billede, som sagt Aster-satellitten fra 13. juli 2004, kanal 1 i TIFF-format, bredde og højde i pixels, og hver pixels størrelse er 15 x 15 meter. Projektionen, der er anvendt, er WGS 84, som også anvendes af GPS-satellitter og moderne kort. Nu kan vi gå ind og bruge de her billeder, som det er, men vi kan også vælge at forøge kontrasten på billederne. I Enhance-menuen er der noget, der hedder Interactive Stretching, og der kan man ændre billedet, sådan at de her områder, hvor der ikke er noget signal, det vil sige, der bruges ikke gråtoner til at repræsentere ikke noget signal, de bliver lavet om, sådan at vi bruger gråtonerne, alle gråtonerne fra 0 til 255, så får vi bedre kontrast. Nu kan vi se, at det meget mørke område her har fået en meget lav værdi, mens de lyse områder stadigvæk er meget høje. Det gør vi lige for de andre også, altså Enhance, Interactive Stretching, og så trækker vi den der, Apply, og den sidste her får også en tur igennem vridemaskinen. Sådan der. Så kan vi se, hvis nu bare kigger på kanal 1 her, vi kan zoome i billedet, og vi kan zoome ud. Vi kan også gå ind og måle afstande og arealer i billedet, og lad os nu sige, at vi skal lige lidt tættere på. Vi vil gerne måle for eksempel området af det her lyse område, hvor stort det egentlig er. Så nu går vi lige tæt på her, så vi kan se, hvad der foregår. Så skal vi bruge fra image-menuen det, der hedder Measure Tool. Det er derovre. Og der skal vi lige vælge de rigtige enheder. Vi vil godt have meter. Så nu, når vi bevæger billedet over, cursoren rundt her, så kan jeg starte med, lad os sige, at jeg vil måle det her hvide område her. Jeg starter der, klikker ind, og så klikker jeg langs kanten af området. Og sådan her, så får man vi nåede tilbage der. Og se nu på Measurement Tool her, der får vi den totale afstand i
meter. Den siger ikke så meget lige her, for nu er vi gået hele vejen rundt. Omkredsen på det her område er 15.000 meter, altså 15 kilometer, og arealet i kvadratmeter står hernede, 2 millioner kvadratmeter, og det kan man så lave om. Og hvert segment har altså fået en afstandsangivelse her. Så hvis vi laver det sidste segment, lad os bare sige herud, så kan vi se, at det sidste segment har fået den lange afstand hernede, 2 km her. Så man kan så både bruge til at måle afstand og arealer. Men husk at vælge meter som de aktuelle units, ellers så kan vi ikke få meget ud af det. Nu kan vi også få programmet til at lave et vegetationsindeks. Det er sådan, at når man optager i både det nær infrarøde område og det røde område, så kan man bede programmet om at lave et vegetationsindeks ved at kombinere de to billeder. Og det kan vi jo lave her. Det røde infrarøde bånd, det skal selvfølgelig være kanal 3, og det røde bånd skal være kanal 2. Og så klikker vi OK til den, og så får vi et nyt billede op her. Og lad os lige zoome lidt ud i det. Og her der er de grønne værdier, det er dem, hvor der er mere vegetation end der, hvor der er lyserøde eller lysegrønne værdier. Så de mest mørkegrønne, det er dem med mest vegetation. Og nu bliver det tydeligt her, at der er områder helt uden vegetation her, nogle helt lyse områder, og der er nogle lyserøde områder her, som heller ikke har noget, mens de her bræmmer her, de tydeligvis er dækket af vegetation. Det vil sige noget, der absorberer godt i det røde område, og hvis vi går over på sådan et billede her, kan man så gemme. Der skal man op i file-menuen, og så Save As, og vi vil gerne have det Save As TIFF, og så kalder vi det en DVI Image 1. Sådan der. Ja, det var lige en kort introduktion til nogle af de få værktøjer, der er i LegoWorks, og nogle af dem, som I skal arbejde med i den opgave, I har fået. Så god fornøjelse herfra.